Jeg talte med en skøn kvinde for nogle dage siden, som spurgte mig, hvad gør jeg, når mit barn bliver hysterisk, og jeg ikke kan lade være med også at blive hysterisk? Og det har jeg selvfølgelig nogle idéer om. For det første, så tænker jeg, at når dit barn bliver hysterisk, så er det en alarmklokke, der ringer til dig som forælder. Fordi måske er det dig, der ikke er helt nærværende, og som med fordel kunne kigge indad og spørge dig om det i hvert fald. Det jeg kunne tænke mig, der skulle ske, det var, at du lagde dig ned på gulvet og lod dit barn komme hen til dig. Dit barn vil sikkert blive overrasket, hvor du ligger dernede og blive nysgerrig og ligesom blive rystet ud af sit hysteri. Og du kunne ligge dernede på gulvet og trække vejret ned i maven og lige mærke, hvordan du har det. Og har det været en hård dag i dag, og har du stress på, og har du travlt, og skal du nå en masse, inden børnene skal i seng, og har du ingen overskud? Og træk vejret ned med alt det der, du sådan lige kommer i kontakt med. Og være sammen med dit barn, mens du er sammen med dig selv. Du behøver ikke at være optaget af dit barn på den måde, men bare være optaget af dig selv, fordi dels så skaber det ro for dig, at du trækker vejret med de tanker, du har, men det kommer også til at kunne mærkes af dit barn, at du bliver mere nærværende. Og måske er der ikke brug for mere end det. Måske er det nok til, at dit barn bliver roligt. Og til, at de sådan kan nusle lidt med hinanden aktivt, eller måske komme til at snakke om noget helt tilfældigt. Måske kan du sige noget om, hvad du er optaget af, og måske begynder dit barn at spørge, eller snakke, eller fortælle. Og så giver de der, altså maks 5 minutter vil det tage. Så kan I formentlig lave en aftale om, at de laver maden sammen, eller at de gør det her sammen, eller at de går derhen og kigger, eller hvad det nu det kan være. Og så har du lært noget om, hvordan du får dig selv i kontakt med dig selv. Og dit barn har lært noget om, at hysteri, eller den der måde at reagere på, er faktisk et tegn på, at der er noget, jeg mangler. Og når jeg så får det, så bliver jeg rolig. Så på den måde bliver dit barn også bedre til at håndtere sin arousal, hedder det jo, men sin angst for, at der er noget i vejen, der mangler noget, der er noget, der ikke er godt nok, og så er der noget, jeg skal gøre for at blive rolig igen. Så det synes jeg, at du som forælder skal prøve, når det begynder at koge op med dit barn. I stedet for at koge med op, så forsøg at komme ned og trække vejret ned i maven, og være sammen med dig først og fremmest, og så er der også plads til dit barn. Og så skal du bare huske på også, at du er en rigtig god mor, og du er en rigtig god far, dig der lytter som far. Og her er der bare mulighed for at gøre noget, der kan gøre det lidt nemmere at være forælder, og gøre det lidt nemmere at være barn, fordi dit barn får lært noget om at styre sin, eller at gøre sig selv rolig. Så rigtig god fornøjelse.